kommet en ny video. Jeg ved godt, den kommer til at lave en hel del. Det kan jeg lige gå ned for lige nu. Men nu går jeg lige ind på en server, som jeg faktisk er. What? Nå, den. Jeg finder lige en server, som jeg lige kan komme på. I også kan join. Og får jeg, snart så laver jeg en, en livestream. Og der vil jeg, grund til at være lidt inaktiv, det var at min partner, der ved YouTube, han gider ikke være med. Så det er lidt ærgerligt. Jeg var i gang med videoen. Nu vil jeg så bare spille lidt prisen. I kan også komme ind på danske priserne den 23. i 6. Og spille sammen med mig. Jeg ved ikke hvorfor det lige når jeg skal til jer, I måske kan svare på. Det er fordi jeg har lagt mærke på Minecraft, der er nogen der kan lade det smile, og det kan jeg ikke. Og sådan lidt ærgerligt. Nogle gange snakker jeg ikke for meget, fordi jeg ved ikke hvad jeg skal snakke om. Men den 23. siger jeg kan komme med. Og ja, og spille sammen med mig. Og så komme med en video, som jeg også filmer med. Hvis ikke så filmer jeg bare en, kan man sige. Og snart kommer også noget Garry's Mod. Der kommer også noget Goat Simulator. Det har jeg måske lagt op. Men ja, nu har jeg en grund til at være inaktiv, det var fordi min partner ikke gad med. Og også mit redigeringsprogram, det var jo kun en prøveversion, siden vi ikke 13. Det har så lige fået. I morgen, jeg kan komme ind på til mig, og den der unboxing, den bliver altså ikke lige til noget forløb, fordi det, ja, ja, nu skal jeg skrive den der unboxing, når folk bliver subs. Jeg ved, så der ikke er nogen, der bliver sådan med. Ja, det er sådan lidt undtaget. Jeg venter lige lidt med det. Og så, men jeg i morgen, ja, den 23. der kan I komme ind på den danske priserne. Uanset om det skal være faction, det kan I bestemme. I bare skrive ned i kommentaren, så skal jeg nok. Eller hvis I bare skriver jeg Skype ned i kommentaren, så er det jeg. Og så ja, så ringer jeg til jer i morgen. Og så skal vi spille. Jeg er welcome. Five.
Nej, men det var faktisk egentlig bare det, jeg ville sige. Grund til, at jeg var lidt inaktiv. Så jeg skal nok begynde igen. Må lige se, at jeg får en på. Nej, fuck. Ja, men vi ses, YouTube.